Tak skal I have. Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til mig, eller hvad hedder det nu, mit nye show, som jeg har lavet, Royal Remonce. Jeg hedder Frøken Surdej. Jeg interesserer mig for både og alt mulige andre ting, men jeg vil lave nyheder, så lad os bare springe ud i det. Sigge, gå lige væk. Ej, det er min hund, Sigge. Nå, til Indland, Helle Thornings Viskemefister, hun, hvad hedder det nu, hader at få saftevand, der er for surt. Til udland, så skal vi tale om Lady Gaga, og hun har altid den samme frisyre som sin hund, og det synes jeg er altså lidt mærkeligt. Nu skal vi ud og se i marken, hvordan det går hos min praktikant Kai. Hvad siger du, Kai? Vi kan ikke høre dig. Koncert? Ej, det var da en vildt god idé. For eksempel med Justin Bieber. Hov, hvem er nu det? Hvad laver du, skat? Jeg rager ikke dig, far. Nå. Jeg vil bare sige, at vi spiser om 10 skrid minutter. med dig. Hvor typisk. Nå, hvad hedder det nu? Og nu er det vist også ved at være tid til at spille held og lort med min hund Sigge. Se om der er nogen på linjen. Hallo, det er held og lort. Ni hao, det er Ida. Ja, kender du spillet? Jeg ringer ind fra stuen. Ja, men ved du, kender du spillet? Godt. I dag tror jeg, at det er nummer 17. Nummer 17. Hvor? Okay. Det bliver spændende at se, hvor Sigges lort lander i dag. Det er en ordentlig en. Ej, det var ærgerligt. Desværre, du får altså ikke nogen præmie med hjem i dag, men hvad hedder nu, held og lort til næste gang. Og det var alt for Royal Remonce. Vi ses på den anden gang. Hej!